Vi har den sidste uge arbejdet med sagen sandhed i humaniora, samfundsvidenskab og naturvidenskab. Vi ved, at begrebet sandhed indgår i mange sammenhænge, og vi har skulle lære at skelne mellem, hvad der er sandt og falsk, ud fra de tre fakulteters metoder til at bevise og argumentere for sandheden. Vi har haft dem de tre fakulteter, fordi de belyser sandheden fra forskellige vinkler, og de har indflydelse på hinanden. Vi har derfor fået problemformuleringen, hvad er sandhed, og hvordan argumenterer man for den. Og vi har derfor valgt 4 problemstillinger, som er, hvilke analysemetoder bliver der brugt i humaniora, og hvordan påvirker de humaniora? Hvordan argumenterer man for en sandhed i samfundsvidenskabelige tekster? Hvordan beviser man en påstand i naturvidenskab? Og hvordan bruger man naturvidenskab til at bevise en sandhed i samfundsvidenskab? I humaniora bruger vi argumentationsanalyse. Vi ser på de 6 elementer: påstand, belæg, hjemmel, rygdækning, styrkemarkør og gendrivelse. Vi undersøger også de 3 appelformer, ethos, logos og pathos. Artiklen "Pas på, disse dyr er farlige" bygger meget på påstande. Allerede overskriften er en påstand, da der ikke er belæg for dette. Dette fortsætter gennem artiklen. Belægene og hjemlerne bliver blandet sammen med påstandene. Amerikanske mindre ser fugleredderne kæmpebjørne klo dræber alt bevoksning omkring sig. De nye ribbegoble mæsker sig i fiskeyngel, og snart kommer nordamerikanske vaskebjørne ind over grænsen sydfra. Citatet er både et belæg for et tidligere påstand om, at dyrene er farlige, men samtidig en ny påstand. I artiklen er der også brugt ekstra elementer. De fleste af os, og der er bred enighed om, er eksempler på styrkemarkører i teksten. De styrker påstandene, fordi så mange deler disse holdninger. Der er primært pathosappel i artiklen. Den spiller på vores frygt og vores fædrelandsfølelse. Vort lille land invaderes af fremmede arter, der truer den biologiske balance. Mange af de ord, som bliver brugt, f.eks. invadere og truer, er også med til at skabe en følelse af frygt. Hans Erik Svart, ekspert for Skov- og Naturstyrelsen, udgør både logosappel, ethosappel og rygdækning, da han er med til at gøre artiklen mere troværdig, grundet hans titel som ekspert og hans neutrale udtalelser. Snart kommer også maritime arter som rovdafnen og den asiatiske kongsnegl. De fleste elementer bliver brugt på samme måde i Vectavia-folderen, som også har mange påstande. For eksempel, virker ved prikken, virker ved blære. Gennem hele folderen er der mange påstande om hvordan og hvor godt Vectavia virker. Derudover spiller folderen meget på vores følelser og bruger derfor pathosappel. Der er ingen eksperter, som udtaler sig konkret om Vectavias virkning, og derfor er der ingen reel belæg eller hjemler. Op til 90% og omkring 25% er eksempler på styrkemarkører, som svækker teksten, da der kommer en vis usikkerhed omkring tallene. Folderens udseende har ethosappel, da den virker troværdig. Man forventer, at teksten har samme troværdighed, men det har den ikke. Begge tekster virker derfor utroværdige, da de har mangel på begrundelse og derfor spiller på vores følelser. I det samfundsvidenskabelige har vi arbejdet med 4 tekster, som er Gør en god skole bedre, et fagligt løft af folkeskolen, Afsløring, Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak, Farvel til Keynes og Rygende uenighed om lav selskabsskat. Vi har analyseret de 4 tekster ud fra at finde deres teksttyper og de 4 grundelementer, og derefter karakteriserer vi grundelementerne. 3 forskellige teksttyper: journalistisk, politisk og videnskabeligt, og de 4 grundelementer er problemstilling, argumentation, dokumentation og konklusion. En argumentation kan være holdningspræget, baseret på eksempel eller relateret til teori. Dokumentationen kan være svag, direkte, postulerende eller stærk. Teksten Afsløring, Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak er journalistisk. Argumentationen er baseret på eksempler, og dokumentationen er derfor stærk. Teksten Farvel til Keynes er videnskabelig. Argumentationen er relateret til teori, og dokumentationen er derfor også stærk. Vi har dog valgt at fokusere på de 2 tekster, Gør en god skole bedre, et fagligt løft af folkeskolen og Rygende uenighed om lav selskabsskat. Det har på grundlaget, at de begge er politiske, men har forskellige dokumentationer. I det samfundsvidenskabelige har vi arbejdet med 4 tekster, som er Gør en god skole bedre, et fagligt løft af folkeskolen, Afsløring, Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak, Farvel til Keynes og Rygende uenighed om lav selskabsskat. Vi har analyseret de 4 tekster ud fra at finde deres teksttype og de 4 grundelementer, og derefter karakteriserer vi grundelementerne. De 3 forskellige teksttyper, journalistisk, politisk og videnskabelig, og de 4 grundelementer er problemstillingen, argumentation, dokumentation og konklusion.
En argumentation kan være holdningspræget, baseret på eksempler eller relateret til teori. Dokumentation kan være svag, direkte, postulerende eller stærk. Teksten, afsløringen, Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak er journalistisk. Argumentationen er baseret på eksempler, og dokumentationen er derfor stærk. Teksten, farvel til Keynes, er videnskabelig. Argumentationen er relateret til teori, og dokumentationen er derfor også stærk. Vi har dog valgt at fokusere på de to tekster, Gør en god skole bedre, et fagløft af folkeskolen, og uden uenighed om lav selskabsskat. Det har på grundlag, at begge er politiske, men også forskellige dokumentationer. Den første tekst, Gør en skole bedre, et fagløft af folkeskolen, er politisk, fordi det er et politisk udspil fra regeringen. Regeringen vil gøre en god skole bedre gennem flerstrengs indsats. Problemstillingen er, at regeringen synes, at skolesystemet er godt, dog mener de, at der er plads til forbedring på nogle punkter. Konklusionen er, fagløft og en mere spændende og aktiv skoledag til børnene, kompetenceløft til lærerne, pædagogerne og skoleledere samt klare mål og mere lokal frihed. Det er konklusionen, fordi det er det, som regeringen mener, der mangler. Argumentationen er, eleverne skal have en sammenhæng og aktiv skoledag med varieret undervisning, der gør skolen mere levende. Det er argumentation, fordi det forstærker konklusionen. Den er holdningspræget, fordi regeringen har en holdning til at gøre systemet bedre. Dokumentationen er, det er læreren, der får skolen til at leve og eleverne til at lære. Derfor skal lærerne og eleverne tilbringe mere tid sammen på skolen. Det er dokumentation, fordi det er en påstand om, hvorfor eleverne skal bruge mere tid på skolen. Dog er det en svag dokumentation, fordi den ikke bliver understøttet af statistikker eller lignende. Tekst 2. Uden uenighed om lav selskabsskat. Her er problemstillingen, om selskabsskatten er et godt redskab til at skabe job eller ej, skrives SEVA og CEPOS om. Det er den, fordi det er her, de får at bygge problemet op. Konklusionen er, de forskellige økonomiske tilgange til jobskabelsen kommer i udtryk, når man spørger den centrum-venstreorienterede tænketank SEVA og den liberale CEPOS om udbyttet af lavere selskabsskat. Det er det, fordi det svarer på problemstillingen, og det er deres forskellige holdninger til selskabsskatten. Argumentationen i teksten er, det er muligvis resultatet i økonomernes regneark-modeller, men i den virkelige verden viser historien noget andet. Selskabsskatten er ofte blevet sat ned, men den har ikke ført til hverken investeringer eller højere vækst. Det vil bidrage til at øge investeringen i teknologi, maskiner og forsikring, og af den vej til produktiviteten og velstanden øges. Det er argumentation, fordi der er grunden til deres holdninger, hvor de viser, om de er for eller imod selskabsskatten. Den er holdningspræget, fordi økonomerne siger, hvad de mener om selskabsskatten, som er baseret på politiske holdninger. Dokumentationen i teksten er, de lavere selskabsskatter har dog primært ledt til større udbytte til aktionærerne. De private erhvervsinvestorer er omvendt ikke steget i den periode. Siden 1985 har de udgjort mellem 12 og 15% af BNP hver år. Når de har sagt, burde ambitionsniveauet være større. Regeringen burde have sænket selskabsskatten til 20%, så vores selskabsskat. Så selskabsskattens niveau blev mere konkurrencedygtigt end i Sverige, hvor satsen i år udgør 22%. Det er dokumentation, fordi her fortæller de grunden til deres argumenter. Det er en relativt stærk dokumentation, fordi begge økonomer bruger statistikker til at bygge deres argumenter på. Dog får vi ikke noget videre, hvem der laver statistikkerne, så her bliver det lidt mere utroværdigt igen. I naturvidenskab arbejder vi med de to bevisformer, induktionsbeviset og deduktionsbeviset. I induktionsbeviset antager man, har man en sætning, som man går ud fra er rigtig. I vores eksempel antog vi, at sætningen vinkelsummen i en n-kant er n minus 2 gange 180 grader, når n er større end 3. Vi antog nu, at sætningen gælder for n, og vi brugte denne sætning til at lave forskellige n-figurer. Og bagefter beviste vi så, at sætningen galt ved at lave en formel for n plus 1. Der findes 5 forskellige typer deduktionsbeviser. Det første bevis er det direkte bevis. Her har man en hypotese, som man antager er sand, og så beviser man, at den er sand ved at direkte lave en udregning. Det gjorde vi ved. Det beviste vi i sætning 17, hvor vi beviste, at hvis man lægger et reb rundt om en kugle til ekvator og forlænger det med 6 meter, kan man altid løfte radius med 6 over 2 gange pi. Det andet bevis er det indirekte bevis. Her antager man, at en sætning er falsk, og så vil man bevise, at den er falsk. Men så når man frem til en modstrid, og ud fra denne modstrid vil vi så ende med at konkludere, at sætningen rent faktisk er sand.
Det gjorde vi i sætning 21, hvor vi havde det indirekte bevis, og vi brugte det til at bevise, at der er uendelig mange primtal. Vi gik ud fra, at der ikke var uendelig mange primtal, og fik en modstrid i vores udregning, og så endte vi med at konkludere, at der var uendelig mange primtal. Det tredje bevis er det modsatte bevis. Dette bevis er, når man ikke beviser noget sandt, men man kan derimod bevise noget ikke er falsk. Man kan sige, hvis A, så B. Det vil sige, at hvis A er sandt, så er B også sandt. Men nogle gange kan det være svært at bevise. Så kan man lave det modsatte bevis, hvor man kan bevise, at A og B ikke er sandt, og så er A heller ikke sandt. Og omvendt, hvis B er sandt, så må A også være sandt. Det fjerde bevis er opdelingen i tilfælde. Nogle gange kan det være nemmere at opstille et bevis i forskellige tilfælde. Det kan være godt, hvis man husker at dække alle de mulige tilfælde i beviset. Når man har delt tilfældet op i bevist op i tilstrækkelige tilfælde, så kan man begynde at udelukke de forkerte tilfælde. Det gjorde vi i sætning 24, hvor vi skulle bevise, at Andersen aldrig havde været i Paris, ved at bruge 3 forskellige tilfælde. Og ved at udelukke de forkerte tilfælde, fandt vi ud af, at Andersen rent faktisk aldrig havde været i Paris. Det femte eksempel er modeksemplet. Hvis man har en hypotese med uendelig mange elementer, vil vi aldrig kunne nå at tjekke alle elementerne er rigtige og bevise, at hypotesen er sand. Men hvis man finder et eksempel, hvor hypotesen ikke bliver opfyldt, kan man på grund af modeksemplet bevise, at hypotesen er forkert. Eksempelvis er der Leonhard Euler, som beviste, at Pierre de Fermats hypotese om primtal var forkert. Nu vil vi gå i dybden med type 4 deduktionsbeviset, som er opdelingen tilfælde. Her skal vi bevise, at sætning 24, Andersen har aldrig været i Paris, er sandt. Det gør vi ved at dele den op i 3 forskellige tilfælde. Vi havde Andersen, der siger, at han har været i Paris mindst 10 gange, Blom, der siger, at han lyver, og Christensen, som siger, at Andersen har været i Paris mindst 1 gang. Opdelte den i de 3 forskellige tilfælde. Det første var, at x er større end 10. Det andet tilfælde var, at x var større end eller lig med 1, men mindre eller lig med 10. Og den tredje mulighed var, at x er lig med 3. Hvis sætning 1 skulle være sand, er både Andersen og Christensens udtalelse sande, fordi x er større end 10, og så har Andersen altså været i Paris mindst 10 gange, og dermed har han jo også været mindst i Paris 1 gang. Og så kan sætning 1 jo ikke være sand, fordi omgivningen gik ud på, at kun en af de 3 tilfælde kunne være rigtige. Hvis tilfælde 2 skulle være sand, er både Bloms og Christensens udtalelse rigtig, fordi x er lig 1 eller mere, og den er mindre end 10 eller lig med 10. Og Andersen siger jo, at han har været i Paris mere end 10 gange, og Blom siger, at han lyver. Og hvis antallet maks er 10, så lyver Andersen jo, og Bloms udtalelse er rigtig. Og Christensen siger, at Andersen har været i Paris mindst 1 gang, og det er det jo rigtigt ifølge tilfælde 2. Men igen, der må kun være en af sætningerne, der var. I tilfælde 3 er kun Bloms udtalelse rigtigt, fordi x er lige med 0. Det vil sige, at x er mindre end 1, og Christensens udtalelse passer ikke. Og Andersen siger, at han har været i Paris mindst 10 gange, og det har han jo heller ikke, hvis antallet rent faktisk kun er 0. Og det vil sige, at han lyver. Og dermed kan vi regne ud, at tilfælde 3 er sandt, fordi kun en af personerne havde ret. Vi har forsøgt at finde sammenhængen mellem 2 af de fakulteter, og vi har valgt det naturvidenskabelige og det samfundsvidenskabelige. Vi har valgt de 2 fakulteter, fordi i naturvidenskab beviser man sandheden ved hjælp af sætninger og formler, som er modregnet sig til et facit. Det er også derfor naturvidenskab er sammenlignet med statistik og diagrammer. I samfundsvidenskab beviser eller argumenterer man for sandheden ved at have forskellige hypoteser og teorier, som man kan analysere, og derfor beviser man dem ved et diagram eller måling, som er bevist sande ved hjælp af naturvidenskab, og det er omvendt ved naturvidenskab, fordi man tager hypoteser og udarbejder. Vi har derfor et pindediagram over folketingsvalget tilbage i 2011. Vi har fundet ud af, at vi kunne bevise, at diagrammet er stand ved at bruge naturvidenskabelige resultater til at støtte op om den samfundsvidenskabelige hypotese om, hvordan Danmark de stemmer. Vi har i løbet af dette tværfaglige forløb om humaniora, samfundsvidenskab og naturvidenskab arbejdet med de forskellige metoder, empirier og teorier til at kunne bevise sandheder under de forskellige fag. I humaniora har vi brugt argumentationsanalysen, de 3 appelformer og de 6 elementer, til at bevise, om teksterne er troværdige. I den samfundsvidenskabelige del har vi set på de 3 forskellige teksttyper, politisk, videnskabelig og journalistisk. Ud fra dem har vi fundet grundelementerne i de forskellige artikler, og derfor har vi lettere ved at karakterisere dem og finde ud af, om artiklerne der er troværdige. I naturvidenskab beviser man sandhed ved at bruge enten induktion eller et deduktionsbevis.